dårligt i Danmark. Ja. Jeg skal selv tage det navn. Folk er på den vigtige. Og da jeg spillede, så er der 68 og 65 kommuner, og så er ikke tid tilbage til de beboere. Ja, det er 4. Ja, 90 minutter spil. ja, det er fjollet her. Man skal være hurtig med dig. Ja. Det er vist på skolen i morgen, så. Udbrød kongen. Ja. Hvad kan jeg sige, den hvis du er lægger på nettet, så kan jeg sådan flugten fra Alcatraz. Ja, det er noget, ja. Prison Break. Prison Break. Flugten fra Alcatraz. Det er færdigt. Ja, hun bliver væk. Ja. Hun bliver ved og ved og ved, og det fortsætter til klokken. Det blå og smager. Ja, om morgenen så sover hun. Der kommer ned her med 15 til katten ind. Ja, så det var lige blevet fast. Hey. Så er lige tilbage med hovedet. Jo. Frøken. Det var hjælp. Det er bare en stund. Ja, spot. Det er værd at være hurtigere end inden, fordi det er hurtigt. Nu har vi også lige, nu har vi været ude af 2 gange. Ja. Yeah, man. Så er det jo... Så er det endnu mere sjovt at prøve Ja. igen. Det er klart. Så sidder hun lige der. Så sidder hun lige tilbage. også. Hvad gør du så? Så kommer hun Jeg hurtigt. siger der bare, den er hurtig. Det er hurtigt. Kom her, skal det op? Nu må hun ikke sange. Nej. Også de der guldhavn, eller dværghavn, fordi jeg også... Ja, det vil jeg gerne. Så først de kan få lov at pine, så vil de gøre det. Så er det gang i den. Nej, jeg var fast. Kom. Ind og vise det igen. Så får du nogle gobi bagefter. Du får nogle mandler. Ja, der har jeg 6 her. Jeg må hun få et kald. Det må tage lidt af det æble. Det er også godt. Det er jo en pose, så den skubber hun lige. Ja. For lige at få det sidste med der. Dygtig. Ja, det er været hurtigt. Ja, det gælder også, at hun er hurtigt tilbage. Nemlig. Så er det fast. Selv. Hun sidder nogle gange fast med hendes tænder. Det kan godt være halvfærdigt at gå ud på den måde. Så spis lige mine fingre, når hun gør det. Skubber hun? Hvor er hun ond? Hun driller. Hvor er det sød. Det er sgu sjovt ud. Ja. Hun er fræk. Hvor er du dygtig, du er. Prøv lige at slippe. Det er ikke op til for mig. Du kan ikke have fast med tænderne. Det kan jeg ikke det der. Nej.